Hey, kan du ikke bestemme dig for, hvilket gymnasium du skal vælge? Så se, hvad vi har at byde på. Skal du høre, jeg synes faktisk, det er en fremragende skole, og jeg er især glad for de lærere, som vi har fået i år. Ja, det er jeg sgu glad for, at du siger. Nå, men, jamen, hvad synes du om fagene? Oha, jamen der er nogle fag, som jeg især elsker. Det er jo sådan noget i matematisk. Hvad fuck er det der? Hvad fuck er det der røde shit? Det ligner en lort med en pind i. Det ligner en eller anden hammer fra stenalderen. Hvad laver I til mig? Skal du fuck med mit gennemsnit? Det plejer jeg far at gøre.